I'm Anne. I work as a personal assistant here at ISTA in Denmark. We are here in front of our office, and I would like to welcome you to Ballerup. Maybe you recognize me. I had the pleasure of being part of the last Shared Values video. I presented the value encouraging empowerment to you. Now I would like to tell you how the shared values are lived in our everyday life. My colleague Trine will tell you a nice story about the value taking responsibility. Trine works here in the billing department now for 7 years, and now she sits right next to me. Hej Trine. Godt at se dig. Hej Anne, lige måde. Så lad os tale lidt om værdien handle ansvarligt. Hvad betyder det for dig? Ja, altså jeg ser vores organisation som en kæde, hvor alle led er lige vigtige, hvor alle led har deres speciel viden inden for deres område. Og derfor er det vigtigt for at kæden fungerer, at vi alle sammen tager ansvar og hjælper hinanden selvfølgelig. Så ansvar er for mig, at man tager personligt ansvar ved at være engageret og ved at handle og bidrage. Det er interessant. Og hvordan oplever du det i hverdagen? Har du lyst til at fortælle os din historie? Ja, jeg har et eksempel, hvor jeg udarbejdede et regnskab for en af vores hovedkunder, hvor jeg fandt ud af, at rigtig mange af målerne var ikke aflæst, fordi de var alt for gamle. Så for at løse problemet kontaktede jeg salgsafdelingen, og vi fandt sammen ud af, at det bedste var at anbefale kunden at få skiftet målerne, så kvaliteten af regnskabet kunne blive bedre. Og det var kunden selvfølgelig rigtig tilfreds med, og meget glad for at blive gjort opmærksom på. Det var et rigtig godt eksempel, men er der andre måder, hvorpå vi tager ansvar på? Kan du komme med nogle eksempler på, hvad vi ellers gør her i huset? Altså, ingen tvivl om, at bæredygtigheden får en større og større plads i vores arbejdsprocesser. Og udover at huske at slukke for lyset og slukke for computeren, har vi fået implementeret et elektronisk arkivsystem, som gør, at vi ikke printer så meget papir mere. Det er jo rigtig godt, at vi gør noget for at passe på de knappe ressourcer. Men hvad med medarbejderne her i huset? For eksempel så får vi rigtig lækker og meget sund og varieret mad i kantinen hver dag. Og vi har jo mulighed for at få massage hver uge, hvilket er meget populært. Der er kunst på væggene her, som er med til at få os til at have det godt. Og vi har det her hyggelige område, hvor vi kan sidde og slappe lidt af. Og det er alt sammen med til at gøre, at vi har et godt arbejdsmiljø. Tak Trine for et interessant interview. And thank you to all of you for being here in Denmark today with us, talking about the value taking responsibility. I'm very pleased and smile a lot when I see employees, team leaders and managers executing some of the dreams we have, running it themselves like it was their idea. I'm very proud to see that.